Hun er lige på vej. Jeg er ret nærvig. Nej, man vil med, du vil have høvel. Jeg er med længe ind. Nej, du er en bunkelig. Nej, men vi har lavet hele. Kan I møde, hvor er dem galbe? Kan I bare lide, men jeg kan ikke, du kan nok have med, du kan have med, du kan have med, du kan have med, du Mig. Det er på nok på hen. Men han er ikke umor. Det er han at tage den dumme af umor. Umor er han at tage den dumme. Jeg tager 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 den dumme.